Så jeg kiggede på, hvad der var for nogle udfordringer i samfundet. Fordi der ligger en enorm tradition i at være på et meget gammelt og flot institut. Det er sådan, at man har ansvar for sit eget læring. Først og fremmest så synes jeg, at pensum på min uddannelse var virkelig spændende. Jeg har været meget sådan engageret i politik på forskellige måder. Så synes jeg også, at der er nogle gode studiegrupper, man kan have, hvor man virkelig lærer hinanden rigtig meget at kende. Og der synes jeg, at KU udbyder en rigtig god linje. Det virker som om, der var et rigtig godt sådan, fagligt fællesskab. Det er et fedt sted at være, og det er nogle fede lokaler og områder, man har at læse og studere i. Der er et godt studiemiljø. Der er plads til at være sig selv. Det giver ligesom en eller anden sådan mulighed for at møde nogle andre mennesker end sit eget studie. Og at der er et højt fagligt niveau. Soul searching og brugt noget tid på at finde ud af, hvad jeg egentlig godt kunne tænke mig at lave. At det her fælles studiemiljø betyder rigtig meget på stedet. Og jeg valgte Københavns Universitet, fordi jeg synes, det er en mega fed by og med helt vildt mange muligheder. Og så var det ligesom noget film og medier, og der er ikke så meget andet, jeg føler, man kan læse. Og så var det som om, at med retorik, der var sådan et eller andet, der talte til mig i forhold til sådan at virkelig komme ned i materien og forstå på sådan et dybere plan sprogets funktion i samfundet. Hovedgrunden til at valgte det er jo nok det her med, at det sådan omhandler det samfund, vi alle sammen lever i.